Hej alle sammen. Jeg hedder Michaela, og jeg er transkønnet. Jeg har lige sprunget ud for et par uger siden, og det gik sådan set rigtig godt. Der var ikke så mange forventninger, eller jo, der var mange forventninger og meget nervøsitet omkring det. Men jeg blev taget rigtig godt imod af venner og familie, og især venner og bekendte, som jeg har ikke mødt min familie endnu, som Michaela. Så det kan være rigtig grænseoverskridende, det jeg skulle se dem, synes jeg. Men mine venner har taget rigtig godt imod mig, og det er rigtig rart at vide, at jeg er velkommen som mig, at det ikke er mit køn, de er interesseret i, men den person jeg er, og den person jeg var førhen, skinner igennem den person jeg stadigvæk er i dag. Det den her kanal kommer til at handle om, det er min hverdag som transkønnet, men samtidig hvordan jeg håndterer min transkønnethed, når jeg er eksmisbruger. Har været clean ædru i snart 6,5 år. Og hvordan det er at være transkønnet med en paranoid skizofreni-diagnose. Det er nogle af de ting, jeg blandt andet vil snakke om, hvordan det kommer til at gå. Og jeg ved ikke, hvor tit der kommer videoer, for jeg ved ikke, hvor tit der sker noget relevant. Men jeg vil gøre det så tit som overhovedet nødvendigt, for hvornår der er noget nyt at sige. Jeg vil gerne sige tak til alle de transkønnede, jeg kender, der har støttet mig. Jeg vil gerne sige tak til mange af mine nære venner. Mange af mine nye venner har været en rigtig stor støtte. Jeg har det ikke så godt lige med at nævne navn, fordi så er der altid nogen, der føler sig udenfor. Det er ikke sikkert, at der er nogen, der vil nævne til YouTube, så... Men jeg der har hjulpet mig rigtig, rigtig mange tak. Jeg tror på, at næste måde at nedbryde tabu, det vil at nedbryde det i sig selv. Og en af de første ting, det var faktisk den anden dag, jeg havde dametøj på, var at lave en Instagram-profil, så vi kan linke til der. Og hvis jeg er på mobil, så kan jeg få det ned i tekstboksen eller noget. Men ja, anden dag, jeg havde dametøj på, af den her omgang, der lavede sådan en Instagram-profil for at folk, og for at jeg selv kunne få nedbrudt det tabu, jeg har i mig. Jeg tror på, at de fleste ubehagelige situationer kommer, fordi at jeg ikke får formuleret mine behov ordentligt. Selvfølgelig er det dumme kommentarer. Jeg har da også fået et par stykker, men at jeg får til at trække mig opmærksomhed, når jeg havde på ryg på, og at mit hår var for langt. Så, men jeg tror, det var med venlighed, eller de havde misforstået situationen. Så nu har jeg feelings, og vi kommer videre. Det der skete dengang jeg skulle begynde at gå ud i offentligheden, det var faktisk den største del af processen skete inde i mig, fordi at den første dag, så da jeg var ude og har tjekket mig i spejlet 27 gange, der åbner jeg døren, og så lukker jeg den igen, fordi wow, hvor var det grænseoverskridende, at der rent faktisk var folk, der kunne se mig under. Det er sjovt, at jeg havde bestilt pizza et par gange som mig, og der var ikke noget. De her søde pizzabude, de var vældig venlige. Men det var vældig grænseoverskridende at åbne det, hvor det var vildt som helst, og hvem som helst, der kunne komme forbi. Og så gik jeg ringe til mor og hørte, om hun ville tale i telefon med mig. Mens jeg gik ud på gaden, bare lige gik de der 10 skridt ned ad gaden, og så gik tilbage. Det ville hun gerne. Men så sad jeg tålmodigt til mig og tænkte, jeg ville egentlig gerne gøre det selv. Jeg vidste, jeg kunne ringe op til min mor, hvis jeg fik brug for det. Så jeg åbnede døren igen. Gik 2 etager ned ad min opgang, og så gik jeg op igen, fordi det var simpelthen for grænseoverskridende. Jeg vidste ikke, hvor jeg skulle gå hen. Jeg vidste ikke, om jeg ville komme et sted hen, hvor det var farligt, så jeg gik op igen. Og så gik jeg og tænkte, jeg skal mere ud. Jeg skal bare ud nu. Jeg vil ud og være mig. Jeg vil ud og vise verden, at jeg eksisterer. Udover på Instagram selvfølgelig. Så jeg ringer rundt til venner og bekendte, og der er en kammerat, der bor cirka 1 kilometer væk.
Ham ringer til at spørge, om jeg kommer over til en kop kaffe, og det siger han ja til, og han vil sidde klar ved telefonen, og kommer og hente mig, hvis det er nødvendigt, eller bare snakke med mig i telefonen. Så jeg går derover. Og det første, jeg lægger mærke til, det er, at de folk, der er ude på gaden, det her, det er sådan middagstid 1-2 måske. Og folk er ret ligeglade med, hvor det er lørdag. Folk er travlt med at handle ind og gør klar til at hygge sig i weekenden. Og jamen, det er faktisk slet ikke så slemt. Der er lige nogen, der kigger, og så kigger de væk. Og det kan være, de synes, jeg så godt ud. Det kan også være, de synes, at jeg ser meget nervøs ud. Men de kigger i hvert fald. Det kan også være, de synes, det ser godt ud. Det er sådan lidt det, jeg tænker indeni. Det gør mig lidt glad. Så jamen, det der er, det er, at jeg ved ikke, hvad folk de tænker. Jeg kan lige så godt tænke, at de tænker positivt om mig. Det er i hvert fald lidt for mig at håndtere. Der var en enkelt nakmand. Ja, jeg siger hun nakmand. Jeg synes, hun lignede en nakmand. Det var ikke det, sådan lidt sprøjt i armen. Hun kom gående med sin hund, og så sådan. Men ja, fuck det. Det må hun gerne. Jeg ved ikke, hvad der skete i hendes hoved. Men jeg kommer over til min kammerat, og jeg er pavestolt, og så sidder jeg og spiser, og han giver sushi, og han fortæller mig, hvor flot jeg er, og hvor almindelig jeg ser ud. Så det er jeg ret glad for. Og jeg tager en taxi hjem, og det var næsten endnu værre for ham. Taxichaufføren, han var bare så stille og akavet, at jeg vidste slet ikke, hvad jeg skulle stille op inden den her taxa. Jeg får betalt og kommer op i min lejlighed, og så sidder jeg og beslutter mig for, at jeg skal være med Kila 24 timer i bøn for nu, fordi ellers så bliver det sådan en vurderingssag om, hvornår jeg har styrke til det. Og så kan det mærke, så går det kun ned ad bakke derfra på grund af min skizofreni, som har en del paranoia ind over sig. Så jeg begynder at gå ud, hver gang jeg er ude for at sætte sådan en Kila. Jeg har været holdt foredrag som en Kila i forhold til min skizofreni og stemmehøring. Og det er 2 gange nu i aften, faktisk, for nogle af mine venner, var der også en vældig grænseoverskridende, fordi de blev ligesom lukket ind i noget, som kun fremmede mennesker var blevet lukket ind i før. Jeg holdt også med nogle elever. Tidligere, det var faktisk 4. dag, som Michaela i offentligheden. 3. dag havde jeg været til sindsdag oppe i psykiatriens hus, og havde været der 7 timer som Michaela. Og der var ikke noget, jeg blev accepteret. Jeg skulle have taget sådan en body mass index, body age test. Og hende dagen, hun var så sød, hun var i tvivl, om hun skulle tages på mand eller kvinde. Man lavede forklaring, at det var biologisk, men så det var nok den, hun skulle vælge, for at fik det rigtige svar. Men ja, jeg blev taget rigtig godt imod, og folk var rigtig søde. Folk skulle være hed, og folk skulle kalde mig han eller hun, når de mødte mig første gang. Så folk, de gjorde det helt rigtigt, og det vil jeg gerne sige tak for. Jeg vil gerne sige tak til alle dem, som har hjulpet mig med at give mig op og tøj og sko, og det har været en stor hjælp, og mine transkønnede venner og bekendte, som har været en stor hjælp og støttehjælp det her, og som har rost mig for min åbenhed og mit mod. Jeg synes, det er fjollet, der skal mod til, for det siger mere om verden, end det gør om mig. Det har været en skøn fornøjelse. Det jeg vil bruge den her kanal til, det er at snakke om min proces, som det tror jeg har sagt det her. Men ja, I skal være velkommen til at stille spørgsmål, hvis der er noget I gerne vil have at snakke om. I skal være velkommen til at stille spørgsmål eller komme med kommentarer til det jeg siger. Jeg har ikke den endegyldige sandhed på noget som helst, men jeg har min erfaring med mit liv, og den vil jeg gerne dele med jer. Jeg tror det var det for den her gang. Husk at tjekke Instagram ud, og husk at subscribe, hvis du vil blive informeret om næste gang jeg også uploader noget content.
end at bare må have en god dag, hvis du ikke er interesseret i mere. Tak fordi du kiggede med, og vi ses en anden gang. Hej!